på tværs er noget af det, som vi snakker om, omkring trivsel, omkring forskellige andre ting, som vi bør fokusere på, både i vores team, men det er en score, som generelt scorer dårligt rundt omkring i TTC. For at være aktiveret, har vi designet nogle grupper til et gruppearbejde. Der er så rigtig mange navne. Det er selvfølgelig fordi vi er... Jeg hedder David, og I skal ikke lave det, Søren snakkede om. Det her, det er starten på en sjov dag. For det Søren han begyndte at tale om, da jeg hørte det, så tænkte jeg, det bliver jeg simpelthen nødt til at redde jer fra. Det er for kedeligt. Vi skal lave noget andet. Jeg er skuespiller. Jeg er uddannet stuntmand. Og det vi har planlagt for jer her i eftermiddag, det er, at I skal lave jeres egen lille teaterforestilling. Jeg har 3 professionelle stuntmænd med, og en professionel teaterinstruktør. Adam Brix, som er uddannet som skuespiller i USA og er stuntmand herhjemme. Monier Ravn, som er stuntmand, og jeg har arbejdet sammen med. Frederik Nergård, som er teaterinstruktør og som arbejder normalt med at få rigtige skuespillere til at se godt ud. I dag der skal han få jer til at se godt ud. Og til sidst har vi Bo Thomas, som også har utallige års erfaring i stuntbranchen. Og vi har delt det sådan op, at jeg kommer til at undervise nogle af jer, og der er nogle andre, der skal undervise i stunt, og Frederik skal undervise i instruktion. Og skuespillet er jeres eget ansvar at tage masken på som den glade elev, der synes, det er skide sjovt at lave det her. Er det en aftale? Ja, det er godt. Vi øver os, vi forbereder os, og vi ved fuldstændig, hvad vi gør, når vi gør det. Publikum har jo ikke set det før. Rød, gul, grøn mand, stop. Rød, gul, grøn mand, stop. Godt. Det ser skide, det er faktisk rigtigt godt. Rød, gul, grøn mand, stop! Vi har hår, vi har ører, vi har næse. Vi kan også tage sådan noget ved, jeg har fat i øjenbrynet på ham, ikke? Okay? Værsgo. Jeg har en team til at lave hele forløbet. Så jeres opgave er, udover at holde styr på det dramaturgien og historisk fortælling, selvfølgelig også at skabe en god stemning på holdet. Jeg kunne godt tænke mig at se herreparfume. En parfume til en herreparfume. Så nu er det ligesom dig, der lægger dødsdommen over på dine skuldre. Du laver starten. Du kan lige prøve. Lækre damer, tænker jeg. Der finder ikke nogen lækre damer her. Jeg tror, jeg starter bilen og kører afsted. Hvor skulle jeg køre hen? Tænkte manden. Tænkte manden. For breddskulder, det er da rart nok at vide. Det ser godt ud der. Er det okay, jeg kigger med til at starte? Det er soveværelse. Og så vil jeg ikke sige så meget mere, for stykket fortæller sig selv. Ja, og så går vi i gang. Det var der høres nøgler i døren. Så sætter vi. Nu er ikke engang gå i front. Hvad laver du i sengen her midt på dagen? Gud er dig. Jeg er simpelthen været så dårlig i dag, så jeg er nødt til lige at lægge mig lidt. Jamen, det kan jeg ikke tro, fordi der er jo 2 glas rødvin på sengekanten her. 2? Ja. Men du kan bare se, jeg er simpelthen så dårlig. Nu har jeg været ude og hænge glas 2 gange. Ja. Men ved du hvad, jeg tager lige min jakke af, og så hænger jeg den ind i skabet. I skabet? Ja. Hvorfor skal de i skabet? Gud. Se nu. Hvorfor går du ikke i gang med den, som du plejer? Nej, men jeg har lige været med at købe den, så jeg hænger den lige ind i skabet. Nå. Hvad? Hvem er han? Hvem? Hvem er han? Aner, det har jeg aldrig set ham før. For satan da! Jeg har ikke gjort noget! Jeg har ikke gjort noget! Bare derinde. Hun ligger der. Ja, det ved jeg ikke. For hulen da!
Ja, og hvad er det for noget? Jeg ved det jo ikke. Hjemmerøveri. Ind med trusserne. Ind med trusserne. Nu må jeg have flere. Mange flere. Væk dem! Ej, jeg skyndte at komme ind med bare. Scenen er, at det foregår på en bar. Hej, giver du en fyraftensbar? Ja, det var der. 3 kolde på kassen. Ja, tak. Tak. Dejligt. Skål. Fadøl. Fadøl og fadøl. Skal den være stor eller lille? Den skal være så stor. En grande en her. Du sidder der bare. Skål. Skål, jeg tager en med. Hvad spiller I? Terninger. Maja. Vi har jo noget, vi skal. Det er dig, du tager den. Nej, jo, du gør Francis. Det er derfor, de kalder ham bent over. Ja, men Martin, det kommer til at koste. Ja, det koster ned igen. Okay, ned! Det var røveri! Hey! Hvad sker der? Jeg har lige fået min Jeg er ligeglad ned! Hvad er det, der sker her? Her du ikke komme min elefantøl i fred! Kom bare op. Så giver jeg en opgang. Skål. Scenen taler for sig selv. Sig det. Værsgo. Vi lister os afsted. Vi skal ud over. Vi lister tilbage igen. Hvor er det bare frygteligt, at han allerede er død. Ja, det er godt nok trist. Det er godt nok synd for hans kone og søde datter. Kommer der. De må hellere gå væk. Ja, lad os det. Ja, vi lister os afsted. Vi skal ud og røve. Der ligger Jens Peter Hansen fra Sønder Vissing. Og han har jo gravet guld. Skal vi se, hvad der er? Ja, se. Der kommer nogen nu, eller gennem os. Jeg savner en far. Forsvind! Forsvind! Jeg har en pistol, der kan skyde. Forsvind! Far, hvis du der bare kunne hjælpe mig. Kan I lige holde op med det der? Jeg sagde, at jeg er død! Jamen, jeg tror, jeg skal op og stå for at være helt ærlig. Vi laver lige frys, hvor du lige kommer helt op og stå. Og lige gentager det samme ellers. Det er godt. Så drejer den lige lidt herover. Det er ingen, der opdager. Ja, han er der. Fint. Skal holde lidt. Er I klar? Hvad sagde den, er du ikke død? Ej, nej, ikke færdig. Armen ud og hovedet tilbage. Ja. Sagde den, er du ikke død? Næste scene den bliver spillet i en helt
traditionel dansk skolegård. Folkeskole. Værsgo. Frikvarter! Hey! Nej, mand. Lige se her, du. Nej, vi er nødt til lige at kræfte lidt. Så kom du bare ind. Hvad sker der? Ja, nu er vi færdige. Du se det, du. Og der er sgu blodet på, du. Der er tøjserne. Ej, der har man set. Ej, hold op med det, lad være. Ej, så kan jeg sige, der er meget fint. Ja, nej, vi har ikke kæreste. Der er en, der har slået en skid. Har I hørt? Han kan tage ild til kunder. Ej, det vil vi gerne se. Det kan jeg da. Ej, så filmer vi. Godt. Kom nu. Kom nu! Hey, kom nu! Nej! Lad nu mig! Kom nu! Hvad er det, der foregår her? Hvad er det for nogen? Jo, vi gør! I filmer? Ja. Så kan du sørge mig også lige på den her. Nej, det er godt. Væk med ham. Væk med ham. Har I fået det på? Ja, det er godt. Vi skal til. Vi befinder os til en 40-års fødselsdag, hvor det er, som det plejede i familiens skød. Ej, nu synes jeg altså, vi skal skåle med Knud. Knud, tillykke med fødselsdagen med de 40. Skål, Knud. Og tak for det ære. Det var rigtig hyggeligt. Og velkommen, Knud. Jeg kan ikke se det, Knud. Ja, Knud. Jeg er jo ikke nogen taler, men du skal have en lille tale med på vejen. Knud, kan du huske, da vi var på telttur i Hakkebakkeskoven, hvor vi skulle ud og kigge efter bjørne? Han råber på mig! Øj, rolig nu. Du skal ikke rave på min kone. For helvede, hvad har du gang i? Ja, men jeg synes, vi alle sammen skal hæve glasset og sige til Knud. Tillykke, Knud. Ja, Dag, og velkommen til vores udvidede sted. Og kig nu på de dejlige piger. Er de ikke skønne? Er de ikke skønne? Jo. Det er jo svært. Ja. Vælg den bedste, vælg den bedste.
Jeg tror, jeg tager den første. Hvad? Det bliver ikke slut. Det bliver ikke slut. Stop! Frys! Mig? Jeg er den bedste. Jeg bliver altid valgt. Hvad har han, jeg ikke har? Det er et svin! Det skal være løgn, det her! Frys! Vi drejer lige hele billedet. Så lige sådan her. Hvordan er det den her? Så lige en mere. Nej, jeg fører det. Det er altså ikke nogen, der ser det her. Og vi venter lige til at sige værsgo. Husk det højt. Værsgo. Din tæve! Ro nu. Der er nye kunder. Helt op på række. Så, op på række. Og velkommen til vores ydmyge sted. Jo, Prøv tak. lige at se de der let. Ja, det er da ikke så ydmygt endda. Det er... Kan du at vælge dig i? Det er i hvert fald mere end en home trio. Ja. Ved du hvad? Kan du bestemme dig? Ej, jeg synes godt nok, det er svært. Ved du hvad? Jeg synes, du skal få dem alle 4. Det er vores nye produkt. Pong 4 for 1. Quattro. Ja, kære publikum, vi er nu havnet hjemme hos ægteparret Jørgen og Ina. Og der er blevet drukket og spist tæt hele aftenen. Og nu hygger man sig så lidt med lidt kortspil og lidt terningsspil. Action! Må jeg bede om 2 kort? Ja. Må jeg bede om 2? Det var sagt, jamen det er sgu rigtigt. Nej, ikke så meget. Jeg skal lige have et tilbage. Nej, du skal da ikke, så har jeg ikke 4 kort. Du har et par træser. Er du bluffer? Du må kun have 4. Nej, jeg har da ikke 4 kort. Nej, hold da op. Se. Nej, du fik 3. Altså, det var du holder ikke. Du snyder. Hvem er jeg der? Ej, jeg har da 4 kort. Ej, hold da op. Du snyder da. Hvad sagde du? Du der er? Så opfører orden. Så hold op. Hvad sagde du? Så hold op. Sgu da ikke lidt dyr, godt. Nå, det var en jul og træls. Som de siger, det er hvad der kan ske. Skal vi spille videre, eller hvad? Hvad satan? Hvad var det? Det er sgu da dig, der snyder. Det skal... Ved du hvad? Det passer ikke. Jeg går hjem. Det gider jeg skal da ikke min mand. Nej, det kan være nok. Lad os få noget mere drik her. Ja, jeg går i seng. Skål, drengen. Ja, er de gået? Det tror jeg. Jubi! Det er sgu så kedeligt. Hvad er du gerne i? Skal vi ikke noget? Der er ikke noget at præsentere. Nå. Siger sig selv. Synes du ikke, den har smadret god, den film der, hva'? Må jeg lige nå fjernbetjeningen? Der er et slankeprogram. Ej, det gider vi altså ikke. Så de gamle tusind. Nej, altså, det skal ikke se. Går du ikke ud og Nej, det gider jeg ikke. Nej. Vi skubber ind på værelset. Ej, jeg gider altså lige at bare op. Jeg tænker, det er mormor. Vi går derind, da. Hvad sker der? Hvad sker der?
ihjel. Ej, hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Tag ham den anden. Nå, jeg kan godt lige ringe så. Lille far, hvad er der sket? Hvad er der sket? Hvad er der sket? Det er jo et hjemmerøveri. Jeg skal ringe til 112. Ja, gruppe nummer 9. Historien foregår på et stille posthus ude på landet. Ej, hvor mange, hvor var det godt. Hej. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Det er godt at sende den her pakke. Hey, stop. Hvor skal Det er røveri. vi? Det er røveri. Stop. Pengene, nu. Pengene. Du skal have et nummer, du skal om bag Jeg skal have pengene. Du skal tage et nummer derovre. Det er du nødt til. Ja, Åbne nummer! Ja, så finder vi lige. Ja, det er ikke rigtigt, hvad der var, der foregik. Hvis du lige skriver på den der, så finder vi ud af det, ikke? Ja, hvad var det? Opfattede du lige, hvad det var? Det var lidt støjende. Er det dig igen? Pengene, nu! Jeg kan stadigvæk ikke hjælpe dig. Det er til billetnet, og det er derovre. Jamen, det er billetnet. Nå, nu opgav han. Ja, skal vi lige blive færdige? Så hold nu at høre her. Du må lige Jamen, stå nej. Jamen, jeg skal have det. Det er os, der er røvere. Jamen, for fanden. Jeg er knap til dig. Jamen, frys. Frys. Okay. Der er så ikke nogen, der opdager det. Ikke endnu. Jeg skal lige væk. Værsgo. Røveri! Hun har et pistol! Hun har et pistol! Hjælp! Den virker hver gang. Kære publikum, velkommen til finalen ved verdensmesterskaberne i Latin Dans. Tag godt imod finalisterne. Rolig nu. I næste var vildt med dans her. Det er mig, der er dommeren. Nu må jeg lige tage sammen. Nej, rolig. Hey. Stop. Hallo, du. Du diskvalificerer. Frys. Jeg håber, du har meget nejleren på, men jeg tænder i stedet. Ja, okay. Far, nu skal du ikke spille smart der, så efter den. Er du færdig så? I er alle sammen diskvalificeret. Han var en idiot, ham der. Ja, vi skulle bruge venner igen. Nu skal I stoppe. I diskvalificerer alle sammen. Ja. Nej, nu. Så. Ikke mere op på jer. Nej, nu må han. Ja, så er vi gode venner nu. Det er sådan, at der er en præmie til
den bedste skuespillerinde, den deres bedste kvindelige skuespillerinde, til den bedste mandlige skuespiller, til det bedste stunt, til den bedste idé. Altså nu ved jeg jo, eller vi ved, hvordan manuskripterne er, så kan man se, hvad der er blevet lagt til, og hvor idéerne er kommet. Og så er der selvfølgelig en præmie til den bedst fungerende scene. Og det kan man sige ligesom er hovedpræmien. Så vi vil starte. Nu er det jo... Der er selvfølgelig er der også til bedste instruktør. Bedste kvindelige skuespillerinde går til en pige. Nu er det jo sådan, at vi ikke kan alle navnene. Men der var en scene med noget poker og noget ballade. Og der var særligt en pige, der gjorde sig bemærket at sige, da hun blev påstået, at hun havde snydt, så siger hun, nej, det har jeg sgu da ikke. Gud har jeg da ej lad være. Hvem var det, der sagde det? Hvem var det, der sagde, Gud har jeg da ej lad være? Fra scene 6. Det var dig. I løbet af dagen lod jeg mig imponere af en gut, som i en improvisation var ekstremt idérig, hurtigtænkende og havde mange forcer, som jeg tror i virkeligheden vi alle sammen kan lære en lille smule af. Jeg følte mig i hvert fald sat en smule tilbage, og det er, desværre kan jeg ikke huske navnet, men det er dig. Og så er det mig, der er Så kommer vi til bedste idé. Det er jo sådan, at jeg har skrevet manuskripterne og ved nogenlunde, hvad det er. Men der var en scene, hvor man videreudviklede de idéer, der var. Det er scenen med mobilkameraerne i skolegården. Det er scene 3. Må jeg få en repræsentant for scene 3? Til bedste stunt, og der er det altså også kun en repræsentant fra gruppen, der kommer op og får kindkys. Men i det her tilfælde vil jeg gerne have Knud fra scene 4 heroppe. Altså ham, der spiller Knud. Så kommer vi til bedste instruktion. Det må vi huske. Der er jo det, at scenen fungerer, en af hovedreglerne, man kan sige, i en instruktion. Frederik har også fået lov at kigge lidt over skulderen, når han har gået rundt til forskellige scener og set, hvordan... Har lært meget. Har lært meget. Scene 5, bordellet heroppe. Og så klapper vi. Så kommer hovedpræmien, og her er der så en medalje til alle for bedste scene. Og det var jo altså et fyrværkeri af gode scener, vi så heroppe på scenen. Vi blev underholdt på mange forskellige måder, og der er jo nogle scener, som har skrevet noget humor ind i sig selv i forvejen. Men den her scene, det var som om, at den var blevet løftet lidt. Der var lidt mere af jeres humor, der var kommet ind, der var blevet lavet en del op, og det fungerede godt. I havde også en god dynamik, og det var rart at se på, og det fungerede flot. Og det var faktisk den første scene, der var på gulvet, scene 10. Så alle fra scene 10 er velkommen heroppe.
give mig fred lidt i stedet for? Det er jo bare, jeg kommer lige tilbage. Det var sådan. Tak fordi I kom og giver os selv en hånd.